Hej hej og velkommen til. Det her det er den femte live video her i vores knit-along. Og i dag der skal det jo handle om ben nummer 2. Og du kan nok se at jeg sidder og strikker lidt endnu. Det er fordi jeg faktisk ikke er helt færdig med ben nummer 1. Leia hun har jo bare så lange ben. Så er det faktisk ved at er blevet forstyrret i mit strik og har lavet sådan en valentinsvideo med sådan nogle hjerter her. Den ligger over på YouTube, og den vil jeg gerne, jeg skal nok linke til den her efterfølgende. Velkommen til. Jeg kan se, at Helle og Kate er nået at hoppe med her. Nu er jeg spændt på at se, hvor mange vi bliver. Jeg venter med sådan rigtig for alvor at gå i gang til klokken. Den er 8. Ja, 8.30. 20.30 hedder det vel. Så det er spændende at se, hvor mange vi bliver. Jeg skal lige have sat en markør her. Og hej Mette og hej Christina, velkommen til. Nu skal jeg lige se her. Jeg tjekker lige herover, om jeg er live herover. Det er jo altid spændende. Det er jeg. Sådan der. Godt. Nu skal jeg lige se her. Yes. Godt. Jeg har lige delt et link her. Hej Mette. Velkommen til. Yes. Og nu tænker jeg, hvad var det nu lige for et link, jeg har delt? Jo, nu kan jeg huske det. Kender I det? Jeg har lige gjort noget klar til, at det skulle deles. Hej Connie. Velkommen til. Jeg har delt et link, fordi at jeg jo går live på lørdag. Med sådan en Q&A, hvor du kan gå ind og stille nogle spørgsmål. Men før jeg kan gå live, så skal jeg jo have nogle spørgsmål. Så hvis du bare lige følger linket, der er her, så kan du lige gå ind og så skrive dit spørgsmål, hvis du har et. Så ja, så skal jeg nok besvare så mange af dem som muligt, mens jeg er live på lørdag. Nu er klokken 20.31, og vi er officielt klar til at gå i gang. Og det handler jo om ben nummer 2. Jeg er i gang med ben nummer 1 her, og så tænker du nok, hvad er det for en frygtelig masse ting, du har gang i her? Det er sådan et lille tip, som jeg vil dele med jer. Det er ikke, fordi jeg gør det altid, men jeg har været rigtig meget ude at strikke. Jeg har strikket rigtig meget på farten. Og så har det her, det er en super visuel måde at holde styr på tingene på, hvis man har sådan nogle mærker her, vel og mærket, eller så kan man bare lige binde en tråd garn i. Det jeg har gjort, det er, at jeg har lavet et mærke hernede, som der er markant anderledes for de andre. Det er jo mit målemærke, og man kan også godt huske det, fordi det er det første mærke, så det er jo ligegyldigt i virkeligheden. Og så har jeg sat et mærke her, eller en markør, for hver udtagning hele vejen op. Hver gang jeg har taget ud, så har jeg sat en. Jeg skal tage ud 17 gange, så når jeg har 17 op her, så ved jeg, så har jeg taget ud det antal gange, jeg skal. Behøver jeg, fordi jeg ved, at benlængden passer, så behøver jeg faktisk ikke at måle eller gøre noget, før jeg har de der 17 mærker. Og så kan jeg jo se derfra. Og nu sagde jeg, nu behøver jeg ikke at måle, fordi at benlængden, den ved jeg, passer fint til Leia. Jeg skal faktisk strikke det med en lille anelse længere. Der er flere, der sådan har skrevet, åh, min datter har slet ikke så lange ben, eller min søn har slet ikke så lange ben, eller min søn har længere ben end det. Så vil jeg lige give et par tips og tricks her, inden vi for alvor går i gang. Og det er nemlig, mål nu dit barn. Og jeg har jo lånt Smilla, det er Leias dukke. Det er den eneste dukke, hun har. Og nu stripper hun. Hun er fræk. Den indvendte benlængde, den måles herindefra og så ned. Og jeg måler ned til knoglen, der ligger lige herinde, den er meget tydelig på børn. Det er den også på voksne. Men knoglen herinde, den måler jeg ned til. Og jeg måler altså, mens Leia hun står op, og jeg prøver at strække hendes ben så godt ud, jeg kan. Med helt små børn, der kan det være lidt svært. Der må man jo selvfølgelig måle dem, mens de ligger ned. Men prøv at strække benet så godt ud, du kan. Og så tag dit mål. Og så, så gå ud fra det mål, i stedet for det mål, der står i bogen. Og er målet nu kortere end det i bogen, så skal du tage ud lidt oftere, fordi så har du mindre plads ligesom at gøre det på.
Så lad os sige, at benlængden den er 25 cm, og du skal tage ud, nu skal jeg lige se her i bogen, du skal tage ud, lad os sige, her, du skal tage ud 16 gange på 1,7 cm. Det kan jo ikke rigtig helt lade sig gøre. Så det du gør, det er, at du ligesom tager dit tal, og så kan jeg godt lide at trække 1-2 cm fra, for ligesom at have et stykke, man kan strikke lige op uden udtagninger. Og så dividerer du simpelthen det med det antal udtagninger, så ved du sådan nogenlunde, hvor ofte du skal tage ud. Så kan du ovenikøbet måske runde til sådan et, hvis det er sådan noget, du skal tage ud på 1,3,5 cm, så vil jeg tage ud på 1,3 cm, eller hvad tallet nu bliver. God aften, Birgitte, og velkommen til. Det er sådan et tip, der er meget let i virkeligheden, og når man hører det, så tænker man bare, nå ja. Så, men det er det, man kan gøre, og det er det, jeg anbefaler, du gør. Og hvis dit ben nu er længere, så vil jeg gøre det samme igen. Måle hele benlængden, træk en 2-3 cm fra, og så dividere antal udtagninger ud, og så få den plottet ind, så at udtagningerne de ligger lidt mere sådan fint deroppe af. Og ja, det var sådan lige et lille tip til det. Når du så skal i gang med ben nummer to, så er der jo der er nogen, der strikker to på en gang. De er ikke løbet ind i problemet. Men det er jo vigtigt, at det næste ben, der kommer herover ved siden af her, at det også har indtagningerne her på indersiden af benet, at hælen hænger her bagved, derfor så skal du strikke hælen på den modsatte pind. Det står også i opskriften, men det kan være en god reminder lige at huske det. På den modsatte pind af, hvad du gjorde før, og så skal du lave udtagningerne. Du kan lige lægge dit ben op, så det ligger ved siden af dig, og så kan du se, nå ja, det er lige der, jeg skal have mine udtagninger. Og så kan det jo være smart, at man flytter ud eller markørerne her fra det ene ben over på det andet, når man tager ud. Hvis man tæller, hvor mange omgange man har mellem hver udtagning, så bliver benene nemlig præcis lige lange. Det er også en af grundene til, at man kan gøre det her. Og det her, det er jo faktisk det er et levn fra gamle dage, hvor jeg gik rigtig meget i strikcafé. Og jeg, der går rigtig meget i strikcafé, ved jo også, at tit så får man strikket rigtig meget, mens man er sted, og rigtig tit så får man travlet rigtig meget op, når man kommer hjem. Så det er derfor, at man kan sætte dem der. Og så tænkte jeg også lige, nu vil jeg lige gøre det lidt også for jeres skyld, for at I kunne se, hvordan at, det så ud. Jeg kan se inde i gruppen, der allerede er nogle strømpebukser, der er færdige. Og derfor så vil jeg lige afsløre, at Filgulana, de har lovet mig, at jeg får lov til at forære tre kit væk, altså garnnøgle væk til jer, der deltager, sådan så man kan strikke endnu et par, eller også så har man jo garn til en af de andre modeller fra bogen af, men der får jeg lov til at forære tre kits væk, og jeg skal ind og vælge farver og sådan noget nu her inden så længe, og det vil jeg jo gøre, når vi er færdige her med bootcampen, så når der er gået cirka 2 uger efter vi er færdige, så går jeg ind og trækker lod blandt de billeder, der bliver lagt op med de færdige strømpebukser. Og så kan man simpelthen vinde på den måde. Så det er vigtigt, at man får lagt billeder op. Elisabeth, hun har et andet tip til at holde styr på udtagningerne, er at sætte en enkelt markør ved masken. Ved maskeantallet på første pind. Lige præcis, fordi man tager ud på første pind, så strikker man ind, og så tager man ud. Og så kunne man have sat en markør der, og så kan man faktisk tælle, hvor mange udtagninger man har lavet. Præcis ligesom på halen. Der gjorde vi det jo faktisk lidt, kan man sige. Fordi man ikke flyttede den der markør. Det er nemlig et rigtig, rigtig godt tip. Det synes jeg også. Udover tælle, hvad var det? Kastanjer, nødder, tælle slik, og så den der digitale omgangstæller der. Så, men her, den her video her, den bliver ikke så lang, fordi at ben nummer to, det er jo bare derudad, ligesom ben nummer et. Og nu har vi bare en uge til at få strikket det her ben, så jeg skal lige spidse strikkepinden og strikke lidt hurtigere. Jeg er spændt på at se, hvor mange der er blevet færdige med ben nummer et. Men smid lige et billede her under den her video her med, hvor langt du er nået med ben nummer to, inden ugen den er omme. Og så ses vi jo på lørdag klokken. Nu skal jeg lige se her, jeg har faktisk skrevet det ned her. Ja,
på lørdag kl. 13.30. Og der håber jeg jo, der er nogen, der får stillet nogle spørgsmål, at jeg kunne svare på. Og det er Lejas lur, om alt vil. Så ja. Og det er jo sådan, det jeg skriver her, det er der noget, du gerne vil vide om mig, om mit strikkeliv, om mit arbejde med strik, så stil spørgsmål herunder. Så det er altså sådan en Q&A, der ikke nødvendigvis handler super meget om de strømpebukser, vi strikker, men det kunne handle om så meget andet. Og så kunne vi sidde og strikke lidt sammen imens os, og drikke en kop kaffe, eller hvad vi nu gør. Så, men det var, hvad jeg havde på programmet for i dag. Det var jo ikke så meget, kan man sige. Men I er jo ved godt mod, og hvis man tænker, åh, jeg har lige glemt, hvordan det var, man stoppede til den der tog, så er det tilbage at se video nummer 2. Og er det alle videoerne, de har jo ligesom fået numre. Det her, det er video nummer 5. Og der står også lidt om, hvad det handler om, så det skulle være meget let at finde. Og man går bare ind, hvis man er på computeren, så er det meget let, så er det over i siden, så står der videoer. Hvis man er på telefonen, så er det vist nok under billeder, de ligger, alle videoerne. Så det skulle være til at finde. Og desuden så har jeg jo også samlet dem alle sammen på YouTube. Den her, den kommer også på YouTube. Og det gør den først i overmorgen, fordi i morgen, der har jeg et møde inde på hendes verden. Så det glæder mig til at kunne fortælle mere om. Det kan jeg jo forhåbentlig fortælle mere om på lørdag, afhængig af, hvordan det nu udmunder sig. Så ja, og jeg skal også nok lige linke til videoen med de her hjerter her, som man kan strikke til Valentinsdag, hvis man får lyst til det. De er super lette, og det er også, hvis du kender en, der vil lære at strikke, så kan det være en god ting at strikke sammen med sådan nogle, ikke spritnye strikkere, men nogen, der sådan ligesom er lidt i gang. Så. Tak fordi du så med her til aften, eller senere på replay. Det er også helt i orden, man behøver ikke at se med live. Og jeg håber, du nyder den her knit-along. Og husk nu, hvis du har nogle spørgsmål, så spørg endelig. Der er super god hjælp i gruppen, og jeg hjælper alt det, jeg også kan. Så have det rigtig godt. Vi strikkes ved.